Ja, fordi Just Revolution er jo i den grad en slags self-made men altså, i går i den grad self-made, det må man sige. Og det er så også derfor, at I begynder at dele opgaven. Ja, det er det, men det har vi jo i princippet ikke altid gjort, ikke? Prøver at fordele det mellem, at vi er et fancy firmand, der har samme drøm og løber mod samme bold, og fordeler og leder og siger det, som vi nu kan mellem os, som det er muligt. Hvordan er det at være en voksen sportsfortæller i 2016 i Danmark? Ja, altså det bliver jo hårdere og hårdere, ikke? Vi er ryddet rart. Ja, det er jo klart, at der er jo spillet til logistik, som er desværre betalt også nogle familier, der har hvordan sender man lige det derhjemme? Når man kommer hjem fra øveren og siger, nu skal du høre, Kina. Jeg tror, man primært må opbygge rigtig meget kredit, som man så trækker rigtig meget på i en periode. Ja, man sparer op i banken. Og nogle af os andre, som kommer bare ind og siger, nu skal du høre her. Jeg tager det ud den 1. december, og så ses vi om stikker med til mig. Du skal ikke